spiller vi Doors sammen med Felix. Nemlig det. Ja. Okay, kom så bed min pude, kom. Hvad? Bare have det. Gå ind! Endelig. Gå ind, skal. Jeg har 20 sekunder, det går ned. Ja, det kan gøre for. Okay. Jeg køber en flashlight. Hvad mere skal jeg købe? Bare... Skal jeg købe en Måske det der lockpick. Jeg kan købe en. Så åbner vi, yes, og så kommer vi... Hotel! The hotel. Okay. Okay, jeg har en... Giv mig det. Jeg har allerede okay, det er jeg tror bare, det er dør nummer 2. Okay. Det er du. Nå, bro, jeg kan åbne det. Okay. Yeah, coins. Jeg fik ikke så meget. Hvorfor er det overhovedet, vi ikke kan åbne den her dør? Der er bare en bræde på. Vi kan bare plukke den. Okay, det er bare en skæbne. Nej, kom nu videre! Jamen, chill out. Nej, jeg er ikke. Der er så mange døre, der må være. Åh! Luksus! Plaster, det kan jeg. Velkommen til Luxembourg. Ui, jeg har fundet mig kun sne. Ja, det er sådan en var der også inde i det andet rum. Okay, er det bare mange af de her kister, der er, eller hvad? Hvor mange døre er det? Er det en mere, eller hvad? Den dør helt inde. Det er bare skæb. Det var ikke så meget. Det var bare Så kan vi bare gå. Det var bare spillet. Jeg har allerede 250 i det her. Jeg har kun 199. Yes! Oj, det er så mange penge. Au! Har du lige taget mine penge? Nej. Er du sikkert? Det er for grund af, jeg er lægget. Jeg bruger det ikke. Dør nummer 8, husk det. Hvis der er 2 døre eller noget, så må det bare være 50-50. det skal være dør nummer 9. Hvad var det for en lyd? Du er ikke. Der var et eller andet bange. Altså, plejer jeg dog så er det sådan mærkeligt lyd. Okay, vi mangler en sidste vers. Det skal vi. Ja, okay. Vi gik ind i vores batteri, nice. Hvad mener du, når du skal have lommen? Hvis det er meget mørkt, og du ikke kan finde nøglen, og du har fundet døren, så er det en god idé at bare... Okay, er du klar nu? Vælge. Jeg er på vej. Ben i døren. Okay, jeg kommer tilbage nu. Er det for dig, eller hvad? Okay, måske har jeg faktisk lidt meget spil, så det vil være spurgt lidt mere. Jeg fandt en lockpick mere. Vil du have en? Ja, jeg kan du godt. Nej, jeg vil ikke droppe dem alle sammen. Okay, nu meget så. Jeg ved ikke lige, hvad alle vil. Bro, alt det er bare scam, der var bare en... Serious. Men der må være en... Ej, alt det var en scam, der var en scam. Stop med at banke. Jeg banker på. Links. Det er nice. Okay, det var nok bare scam, link. Wait for me. Den var en kigger. Åh, luksus. Nice. Hvorfor er vi så heldige? Okay, jeg kan ikke rigtig bruge det der batteri til noget, når jeg allerede har fuldt på det. Okay, kom. Så dør nummer 12. Enrichment. Det er godt. Det blinker! Find escape, skynd dig. Er du sikker? Ja, det blinker. Nej. Hvorfor? Okay. Han kommer nu. Så skal vi der var inde. Okay, nice. Du kan bare slukke den. Nej, det er så lige meget. Bro, Hvad er det? Jeg var allerede på den egen. Amy, den er sikkert her nu. Bare om der, ja.
19 der. Ruten, tak. Der er 19. Okay, jeg fik en chok. Jeg tror lige, det var ham der Rush. Det kan godt være, det er Rush. Ham der Rush. Det blinker. Jeg gemmer mig bare hernede. Jeg venter. Jeg er hernede. Jeg venter med at gemme mig til at høre. Han kommer nu, han kommer nu. Men Ej, jeg kan høre øjnene. kan jeg... Kig ned. Tak for lyset, dog. Oh shit! Så kommer det lige til foran mig. Jeg tror nøglen er i den her skuffe. Ej, er jeg bare klog den eneste? Ej, selvfølgelig altså. Hvor kan det ellers være altså? Ej, jeg tror det er venligt. Ja, det kan ikke være at sige. Det kan godt være det næste gang. Det kan det. Det er kun dør nummer 25. Det kan ikke være det. Jeg burde altså... Nej, det kan det. Det er det, jeg siger. Okay. Okay, det er bare her. Kom lige op ned lige. Så vi bare gået i byen omkring. 28, Felix, kom on. Benjamin, hvis vi finder for eksempel en kryds, så bliver det meget godt, fordi hvis vi... Ja, det er den der... Åh, det blinker. Ja, jeg ved det godt. Tag den der nu, Felix. Tag den der. Nej, ved du hvad, jeg tager den. Bare til det. Okay, bare lige meget. Men jeg kunne lige se ham, ikke? Måske. Det er dør nummer 32, er du klar? Jeg tror... Det blinker, det Det blinker, det kan ikke blinke. Det kan det. Det blinker, det kan ikke Kan man blinke. samle den der? Det er ikke nogen svar. Hvad snakker han tror? Øjnene. Kig ned. Okay, det er bare en skæld. Og de der øjne, de kommer bare på. Okay, Benjamin, du finder bare det der imens. Jeg skal lige måske nogle coins eller noget til. Bare fortsæt, ja. Okay. Jeg gemmer mig lidt. Om du siger! Jeg gemmer mig lidt. Jeg er lige under sengen. Jeg var under sengen. Dygtig. Jeg har en øl. Jeg har fundet en batteri, hvis du har Plaster kan jeg ikke bruge til noget. Nej, nu kommer jeg bare tilbage. Okay, nice. Thank you, dygtig. Og så bare... Plaster, det kan jeg. Og så er spørgsmålet, jeg kan finde tilbage. Okay. De der øjne der ikke, og de gnistrer bare helt vildt. Ja, Benjamin, venlig på mig, jeg kommer ud. Og det der lys, det lyser bare op for os. Det er godt. Hvis det er øjnene, så betyder... Oh shit, det var mig. Okay, Der var lige et øje, der hurtigt. Jeg tror, det er Seek nu, Felix. Ja, det er sikkert nu, det er ikke... Den er sådan ikke noget. Vi skal løbe fra Der er lige nogle billeder. Jeg er nu 500, ja. Yes. Så er det godt. Vi ses. Tak, dad. Hej, Tak, hej. dad. Så er det din. En år ligesom. Du er så dårlig. Okay, 45 Benjamin, vi kommer snart til 50. Ej, jeg tænker, du så bare dø. Ja, det er bare. Og så kommer Han gav mig sgu ikke. og så kommer bare figuren og siger, oh, hello my friend, I'm gonna kill you. Ja, jeg føler det der. Vi kan ikke løbe igen. Nej, jeg Det kan vi ikke. Jeg er løbet. Hvorfor er det så mørkt her nu? Jeg er løbet. dygtig, du har løbet, Felix. Jeg ved det godt, men jeg gider ikke bruge det. Fordi jeg mister bare over et batteri, jeg ved det. Okay, seriøst, det var en lin. Okay, Felix 49, er du klar? Vælg. Wait på me. Okay. Felix. Mamma mia, pizzeria. Okay. Yay! Yeah, happy. Okay, Benjamin, bare husk, når vi kommer lige straks. Vælg, Ja, jeg ved det ikke godt. gå ind nu. Det kan godt være, det er en god ting nu. Jeg har fundet det der ur. Nice. Den kan vi sikkert bruge til at lokke ham der. Måske. Så kan vi sikkert lægge uret, så begynder det at bygge os. Okay, er du klar, Benjamin? Dør nummer 50. Er du klar? Ja. 3, 2, 1, kom. Og så kommer ham der. Roar!
Okay, jeg har fundet den første bog. Okay. Vi skal lige vente lige. Jeg har fundet nogle bøger, Benny. Jeg har fundet en anden bog. Jeg har fundet en, anden bog. Nice. Godt. Hvor er de bøger henne, gamle? Det kan godt finde nogle bøger, Okay, han er over ved den der dør. Okay. Tak for hjælp. Han var lige foran mig. Luis, jeg kører. Nej! Hvordan fik han mig? Han var så tæt på at høre mig. Der er han nu. Guiding light. Thank you, Bo. Nice, godt. Det er en cirkel 8. Okay. Det var mig, bro. Ikke se. Close your eyes. Wow. Nej. Jeg var så tæt på, du. Vi kommer Shit, han kommer vel. Vi kommer Jeg gemmer mig bare ved. Bro, han går lige der. Nej. Bro, lige til blind. Jeg tror han går på frem og tilbage. Eller nej. Men vi bliver nødt til, når han kommer, vi bliver så nødt til at prøve at komme derop. Ja, jeg ved det godt. Det er det, jeg prøver nu. Hvor mange bøger må det gå? Altså, der står bare 5, tror jeg. Så nej, så jeg ved det ikke. Jeg kan ikke se, hvad der står. Hvor er han? Ej, lige. Du er nede under sig. Stop, broski. Stop. My bruder. Hvad var? Lige den nu. Oh my god, bros. Han går op nu. Vær forsigtig. Felix, tror du ikke, at du bliver her? Nej. Har han set dig? Nej. Og jeg er helt forstået det her. Prøv lige igen. Vent lige, jeg skal nok. Benjamin, jeg tror, jeg har fundet ud af det. Vent lige, vi har ikke trekant. Vi mangler trekant. Felix, du gemmer dig bare der. Ja, jeg gemmer mig der nu. Og så mangler vi trekant. Gør man en trekant? Yes! Og så trekant, kom nu lidt. Okay. Du skulle virkelig nu, også. Skal du ikke Felix, det? du skal trykke her. Nej, det virker ikke, tror jeg. Kan I prøve lige at lave? Jo! Skål nu! Yes! Vi klarer det, mand! Bye. Nå, nej. Oh shit, det blinker. Okay, du tager det, og jeg tager det. Han kommer nu. Jeg synes Rush. Nå, gør han ikke? Han er ikke kommet. Men prøv lige at stå bare. Venlig, prøv lige at stå ved skil. Han kommer nu. Nej! Jeg spectater dig, Felix. Det er fint. Igen. Nu ved vi lidt, hvordan figuren er. Det er fint. Vi burde... Venlig, jeg tjekker måske, at du er Abo, det er bare skæmme. Jeg skulle have droppet mine ting, inden jeg... Ja, okay, yes, det er shoppet, kom lidt. Benjamin, det er godt, det er godt, når det er shoppet. Ja, så kan jeg godt købe en krydser nu. Det er den der crucifix. Krydsbog. Det er også min Så for eksempel, hvis ambushen kommer, så kan jeg bare stoppe ham. Det bliver meget godt. This way. Yeah, hej med dig! Okay, hvor er krydset? Men er det krydset, eller hvad? Måske... Jeg tror måske det er en Seriøst, hvor krydset, men? Jeg tror ikke krydset det. Du kan købe den der nøgle der. Jeg kommer bare... Den kan du bruge til de der... Jeg køber en lommelygte. Yes. Og så vil jeg... Du får bare noget tips. De skal tage. Okay, vi ses. Det var en hyggestund. Vi ses. Dør nummer 60. Prøv at se der kan du bruge den der skelet. Jeg ved det godt, men... Nå, venlig, jeg har sgu det endnu.
Nej, jeg tror ikke, du kan jeg bruge kan ikke. Jeg skal have det der skeletnøgle. Hvad skal du sgu ikke købe? Men det er lige meget, fuck det. Pix igen. Okay, 67. Du kan godt sætte en kryds nu. Det kan du godt. Bro, lad være med at lave. Det er irriterende, bro. Nu er det ældste, det er irriterende. En gang var det min yndlingsprodukt. Jeg har faktisk også en bamse. Skal jeg prøve at finde? Kan du godt. Please, hvis det er en kryds, så bliver jeg happy. I det mindste har for nogle kønssystem. Oj! Oj. Ja, jeg Motor! Hører du det? Ja. Ej. Det blinker ikke også. Jeg er lige heroppe. Hvor er den lille? Spændende. Der er han. Hvor easy. Felix, kig mig. Hvad? Jeg har faktisk en Hvor sko altså? Jeg lægger det der. Jeg har kun den. 75? Okay, det blinker nu. Det er Felix, jeg har også den her. Benny, vælg sted. Bro! Kom og rush, eller hvad? Ved du hvad, jeg går bare ved sig. Det er lige meget bedst. Bro, jeg tror, jeg skal løbe fra sig igen. Ja, det skal du også. Det skal jeg også. Men det bliver bare lidt svært nu. Så er det nu, jeg skal bruge. Vi ses! Wom. Den er lige foran mig. Der var det. Sgu mange ting nu. Det er min nye rekord. Det skal jeg lige sætte på. Min nye rekord 90. Jeg var bedre nu. Kommer du til at være meget rush? Det er skønt. Bro, kom nu. Okay, jeg kan gøre nu. Jumpscare. Det blinker. Nå, det er en der. Det er en der pige. Det er en der. Du får alligevel mit det. Nej, det. Hvad? Jumpscare. Yeah. Det er mig, der kommer fra området. Jumpscare. Yeah. Ej, ved du hvad, jeg gider ikke spille. Okay, skal vi bare sige det? Ja. Okay. Vi siger det, var det. Ja, vi siger det, var det. Okay. Ja. Okay, hvis der kommer 5 likes, så spiller vi part 2 Doors igen. Ja. Ja. Okay. Okay, vi ses.